Hej og velkommen tilbage til en ny video på min kanal. Som I nok kan se, så er der en regnbue, og det er altså fordi, at jeg har fundet Sean, jeg ved ikke, hvad han hedder. Men jeg har taget dingsedreng frem, fordi jeg har ikke haft så meget lyst til at ride på ham, fordi jeg ikke har haft noget pænt udstyr. Men ham er Sean. Ej, jeg ved altså ikke, hvad han hedder. Han kan skaffe os regnbueudstyr, og altså, dingse er min lille regnbuefyr. I hvert fald, det bliver han. Vås, hvem er du? Mit guld, du har set det. Regnbue knækket, regnbue går hele tiden i stykker, mit guld i alle retninger flyver. Menneskene leder efter guld, ja. Menneskene finder guld, og jeg gav give til dig. Godt lyder. Regnbue guld svært at finde er. Må gøre rigtigt, ikke for hurtigt, ikke for langsomt vær. Svært det er, men gave fra mig det værd er. Mig vend det her nu, regnbue flytte sig, mig flytte mig, menneske mig igen finde. Okay. Så for at finde regnbueguld, skal du lede i bunkerne med skidt i jorden i nærheden af regnbuen. Du vil komme ind i et minispil for at lede efter bunkerne af skidt. Jo bedre du klarer det, jo mere regnbueguld vil du finde. Når du har fundet nok regnbueguld, så tag en med Sean og byt det til dejlige gaver. Regnbuen flytter sig en hel del, så når du ser den et sted, skal du skynde dig. Hvis du er heldig, vil du kun kunne lede i et stykke tid, før den forsvinder igen. Okay, så skal vi skynde os. Jeg har fundet noget, tror jeg. Lige her. Og jeg kan ikke lede efter det, mens jeg er på dingse. Så dingse, dig stiller vi herinde. Og vi skal altså skynde os, det jeg har kun i et lille bitte stykke tid. Så start. Sø. Nej. Dammit altså. Fundet 8 stykker guld. Er der så et andet sted, jeg kan lede? Vi har fundet mere skidt at lede i. En bunke skidt, vi bare kan... Okay, nu har jeg fundet ud af, at man skal altså ikke tabe det der spil. Man skal virkelig klare sig godt, hvis man gerne vil have rigtig meget regnbueguld. Sådan der. Vi fik alle 10 stykker guld. Jackpot. Sådan. Okay. Så har vi 8 mere, hvor vi kan lede. Det kunne jo være lidt lækkert, kunne det ikke? Det lader til folk også leder herover. Kan jeg overhovedet nå der? Ja, sådan der. Godt så, dingse. Det er altså virkelig længe siden, jeg har reddet på dingse. Kom, op med dig. Op med dig. Kom her. Okay. Det gider du bare ikke. Vi har fundet mere skidt bag. Skidt bag, jeg ved det ikke. Vi har i hvert fald fundet mere skidt. Så hvis vi lige går af her. Og så kunne det være lækkert lige at få en jackpot igen, så vi kan få alt guldet. Og man kan kun få 10, så... Vi skal have 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nej, vi fik kun 8. No. Det var sådan lidt mindre godt. Yes, yes. Men vi kan altså godt få 10, hvis vi tager os sammen. Der er så 7 flere steder at lede. Jeg synes bare, det her er ganske umuligt. Hvis der skulle være 7, havde jeg så ikke set rimelig mange af dem i forvejen nu. Jeg har fundet en mere. Den er herovre. Der kan vi få noget mere guld. Altså, jeg synes, det er lidt mærkeligt. Vi finder bare sådan en klat lort. Så lader jeg os da lede efter regnbueguld. Det er lige det, vi skal. Sådan. 10 guld. Perfekt. Jackpot. Nu har vi jo alligevel fundet noget guld, så jeg vil da lige se, om vi i det mindste kunne købe noget af det der, han havde. Ja, vi har 7. Ja, vi gerne bytte. Guld, godt, meget godt. My godt guld får du god gave få. Og så får jeg en gave. Og vi kan godt få flere. Guld, godt, meget godt. Meget godt guld for, du god gave få. Og så får vi endnu en pakke. Og så guld godt, meget godt. Meget godt guld for, du god gave få. Og så får vi en gave. Vi kan ikke få mere, vel? Guld godt, meget godt. Meget godt guld for. Meget godt guld for. Meget godt. Nej, ej, okay, nu falder. Meget godt guld for, du god gave få. Og så får jeg en gave mere. Nu har vi altså fået rigtig, rigtig meget efterhånden, føler jeg. Og vi har ikke... lavet sådan, hvad den vil det meget. Hvor meget er vi tilbage? Vi har 8 stykker, vi kan sgu da få en del, en pakke mere. Guld godt, meget godt, meget godt guld for, du er god gave få. Og jeg får en gave. Okay, jeg skal lige styr på, hvad vi har fået. Prismatisk hovedtøj.
prismatisk sadelunderlag, prismatiske handsker, prismatisk hovedtøj. Hvor meget af det der prismatiske hovedtøj skal vi lige have? Jamen, dingse, vent, har vi også fået prismatisk sadelunderlag? Sådan. Vi kan i hvert fald bytte noget af det ud. Nej, det er ikke dig, jeg vil. Skab på dingse. Har du nogen som helst stats? Overhovedet ikke. Det er fint. Det er ikke lige mesterskab, at jeg løber med dingse. Hvad er der overhovedet på de der handsker? Jeg kan ikke sådan rigtig se det. Men det er også mest det der hestegear, jeg er ude efter. Jeg synes allerede, at vi ser rigtig smukke ud. Jeg vil rigtig gerne have en sadel. Som I virkelig, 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 virkelig gerne. Vi har fundet mere bag, vi kan grave i. Sådan. Så er der altså snart heller ikke flere steder, vi kan grave efter bag. Men det går. Det går lige, tror jeg. Helt bestemt. Lad os grave efter noget guld i bag. Lige et lille lifehack. Hvis I nogensinde finder en regnbue. Gå hen og kig, om der ligger en hestepære eller sådan noget. Nej, vi fik kun... Ej, vi fik kun 5. Hvor er vi dårlige. No. Gå hen og se, om I kan finde en hestepære, så skal I nok få noget guld, altså. Der er 5 steder tilbage. Jeg tror altså, at vi er lidt heldige. For jeg har fundet rimelig mange indtil videre. Og den her gang skal vi have 10. Det skal vi. Nej, vi fik kun 2. Nej, hvordan? Jeg føler altså ikke, at jeg var så dårlig lige der. Nu er jeg rigtig sur. Så det der? Det var rimelig vildt. Jeg er lidt i tvivl om han stadig er der. Så det vil jeg egentlig lige tjekke op på. Nej, regnbuen er her ikke længere. Hvor er den så rykket hen? Jeg har nu let efter regnbuen et stykke tid. Eller det passer ikke rigtigt. Efter Valdelsø, så kom den hen til Epona. Og siden der har jeg ikke været hjemme og haft tid til at optage. Og så er jeg kommet ind igen. Og regnbuen er i Epona igen. Så jeg må bare vente til, at den skifter. Og jeg tror altså lige, den er skiftet derhen. Så jeg tror, vi skal vente en halv time. Jeg ved ikke, hvor lang tid man har. Fordi der står, at den kun er fremme i dagtimerne. Og altså, det er jo lidt, det er en lille bit smule mørkt. Og det giver ikke nogen mening, at der skulle være regnbuer, når det er endnu mørkere. Men jeg håber rigtig, rigtig meget på, at vi er heldige, og den bliver der et stykke tid. Vi vandt lige en anden plads i et ponymesterskab, men det var altså ikke særlig imponerende. Jeg var langt foran ind til sådan hegnet til sidst. Der stod jeg ind i det. Og så bagefter tænkte jeg, ah, det er fint, jeg kan stadig godt nå det. Gik hele vejen udenom. Og så fordi, at der er de her nye de her festivals ting, så løb jeg også ind i det. Og så fik jeg kun en anden plads. Det er sådan lidt skuffende, fordi ponymesterskabet, det plejer altid at klare mig fantastisk i. Men sådan kan det jo gå. Men ved I hvad, det er simpelthen så heldigt, at de her regnbuer ikke er det eneste, vi skal prøve i den her video. Der er nemlig også kommet nogle missioner, hvor man kan komme op i sådan en regnbueverden. Og der må jeg sige, det har jeg faktisk spillet før. Jeg optog det, da det kom ud onsdag. Men der var sådan en masse fejl i Star Stable, hvilket gjorde min computer, det var underlig og sådan noget. Jeg tror også, det var derfor, de blev nødt til lige at fikse det. Fordi min optagelse gik altså i stykker, men det er altså ikke en overraskelse for mig, hvad der kommer til at ske derinde. Men jeg tror stadig, det er lidt federe den her gang, fordi da jeg var derinde, det laggede simpelthen så meget. Og det var så irriterende. Men altså, op på hesten igen, som man siger. I det mindste får vi mulighed for at optage det igen. Det er da bare lækkert, altså. Hvad hvis jeg nu fortalte dig, at der er andre verdener ud over den, du kender? Nye grænser er overskrevet på den anden side af horisonten. Det er sandt, mit navn er Mika Stoneground. Jeg er eventyr. Og jeg kom til Jorvik lige efter min onkel Nick. Måske har du hørt om ham? Den der lille fyr er Pico, han er min følgesvend. Okay, han er ikke helt så modig. Han er bare en frø, og han får mig til at være modig. På vej til Jorvik kom vores ballon ind i en storm. Det eneste, jeg kunne gøre for at undgå at kendre, var at stige op, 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 over stormen og skyerne. Og det var her, jeg fik ikke glemt af noget helt ufatteligt. En hel verden i skyerne med glindrende vandfald, bløde skover og en dat slot. Men før jeg kunne undersøge det nærmere, blæste en kraftig vind min ballon tilbage til jorden. Det var næsten som om, at der ikke var nogen, der ville have os der. Jeg har ledt efter dette mystiske himmerige lige siden. Pico og jeg har oprettet en lejrplads i himlen. Kommer man bort på min ballon, så mødes vi over skyerne, og du kan endda tage din hest med. Sådan. Og vi skal til Zenit lejrpladsen. Og se nu her. Vi er oppe på en sky, og der er regnbuer, og
Vi har regnbuer på os, og det er altså sødt, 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 sødt. Velkommen til Zenith-lejrpladsen, hvor jeg er glad for, at du er kommet, og du har taget din hest med. Det er godt. Der er mystiske kræfter på spil her i skyerne, og den bedste måde at udforske det på er på hesteryg. Vi kunne faktisk lave vores ekspedition om til et vadeløb. Må du godt i skyerne tabre opdagelsesrejsende, og pas nu på, hvor du træder, der er langt ned. Og igen, jeg ved nogle ting. Jeg ved, at der er nogle ting, man kan samle på. Jeg ved ikke, om man får noget ud af at samle på det, men det er sådan nogle samle objekter, hvis det giver mening. Og sidst, da jeg var herinde, så mindes jeg, altså, der var et heroppe. Var der ikke det? Nej. Der var ikke noget heroppe. Okay. Men der er sådan flere steder, hvor der er. Det er altså rimelig vildt, det her. Jeg nåede aldrig at udforske det hele, så jeg bliver sikkert overrasket alligevel. Jeg er sikkert meget, meget overrasket alligevel. Okay, herinde skulle der vist være et vedløb, hvor vi kan få en mega masse heste-XP, alt efter hvordan vi klarer os. Og altså, hvis der er noget, vi vil, så er det at få en hel masse, masse vedløbs heste-XP. Så vi skal starte vedløbet, og jeg ved, at de der hestesko er rigtig vigtige. Og der er rigtig... Vi skal få så mange af de der hestesko som overhovedet muligt. Og det skal også gå så hurtigt som overhovedet muligt. Det er sådan lidt... Ej, prøv at se. Vi flyver alt muligt. Det her er så crazy. Jeg har aldrig set sådan noget her i Star Stable. Og jeg var helt vildt forvirret, da det lige pludselig blev fjernet og alt muligt igen. Men jeg er da glad for, at der kun gik 2 dage, og så kom det ind igen. Det her er det rigtig svært, fordi der regner det, og man glider bare rundt. Altså, virkelig meget. Okay. Det er sådan lidt ligesom at spille Mario. Altså, man spawner bare igen, hvis det er, man falder ned. Det er ikke rigtigt, fordi der sker det store. Indtil videre har vi så ikke fået alle sammen. Eller sådan næsten alle sammen, eller sådan noget. Fordi man løber 2 runder, så hvis der er nogen, man ikke får, så kan man nå at samle resten. Vi er nok ikke de hurtigste, fordi vi har dingse med. Men det er der mange gode ting i. Fordi at så er det andre, der får heste-XP, og der er ikke rigtig nogen idé i at gøre det med Mini, fordi hun er i level 15 allerede. Vi tog ikke lige det der speed boost, men vi vil altså gerne have alle de her hestesko. Og det er sådan det mest vigtige. Okay, vi skal den her vej, så vi kan få de der hestesko. Og så den her vej, så vi kan få de her hestesko. Vi har næsten fået dem alle sammen. Det kunne være vildt, hvis vi faktisk fik dem alle sammen. Vi mangler kun én. Hørte I lige, hvad jeg sagde? Vi mangler kun én. What? First try, og vi fik alle sammen. Men hvor, fordi at vi ikke var så hurtige, så får vi ikke sådan rigtig meget. 290, det er alligevel en god del heste-XP. Jeg synes, vi skal prøve at løbe op ad den her regnbuetrappe i stedet. Men ej, hvor ser det underligt ud. Ej, jeg kan slet ikke få det til at give mening. Det ligner, den sådan bevæger sig op og ned. Men det tror jeg slet ikke, den gør. Prøv at se, det var det her, jeg snakkede om. Så kan man finde sådan nogle ting. Og så kommer det ind i sådan en mappe eller sådan noget, men man har fundet det. Og så har vi fundet en sø. Midt oppe i skyerne, hvad? Der var en sø oppe i skyerne, sådan. Og vi kan bare bade så meget, vi har lyst til. Og så finder vi lige nogle bøger i en sø. Oppe i skyerne. Hvor vi kan løbe på regnbuerne. Er vi bare... Oh, det kunne være fedt, hvis vi kunne få sådan en indjørninghorn. Så vi bare var sådan nogle indjørninger, der løber rundt heroppe. Star Stable, hvorfor er I ikke lavet det? Prøv at se. Der! Jeg har fundet indjørningen. Man er bare lige et indjørninghorn. Nå. Eller hvad? Dens hår. Prøv at se, dens hår ligner næsten, at den har sådan en indjørninghorn. Nå. Jeg glæder mig stadig til, at Dingse Dreng får hele regnbuesættet. Fordi da jeg hørte, at man kan få et regnbuesæt, så tænkte jeg bare... Nu ved jeg, hvad min lille kære Dingse skal have på. Altså. Anna har haft mange forskellige rester på... Fordi at, jeg ved ikke, jeg har ikke fundet et fint nok outfit til ham endnu. Men hvis han kan få regnbue-outfit, så klæder jeg altså ikke. Om så alle render rundt i regnbue-outfit, så det dingses. Det er stadig dingses. Whoopsie. Deler med dem her. De får en til at sådan hoppe. Men, nå. Ja, okay, det var så ikke lige det, vi ville. Yes, yes. Er der nogen genstande herover, man kan samle op, eller sådan noget? Herover, der er der noget, man kan samle op. Lidt kompas. Det er sådan lidt underligt, for der står ikke noget hernede om det. Wow, der er bare picnic her.
Deroppe har jeg altså ikke været, tror jeg. Har det? Jeg tror det ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Jo, det har jeg nok. Det er super nederen, at jeg allerede... Altså, hvis jeg bare kunne proppe den video ind, så ville det være helt fint. Men det, den blev... Altså, den blev ikke gemt ordentligt, så... Det kan man ikke gøre så meget ved. Nå! Ah, så det er sådan en pool, så kan man lige hoppe dernede. Ja, ja, de har altså det hele oppe i skyerne. Men der er også noget hernede. Eller har vi været herfra? Nå, det var her, vi løb op. Ej, ups. Ja, det er ikke altid så godt, når man ikke lige ser, at man løber ud over en sky. Oj, ups, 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 ups. Jeg ved også, at der gemmer sig noget hernede. Yes. Det fandt jeg nemlig også. Men jeg ved altså ikke, hvor mange af de der er, for jeg kan ikke rigtig finde dem nogen steder. Så jeg ved ikke lige, hvor meget jeg skal lede efter dem. Men jeg ved, at man kan løbe herop og prøve sådan en parkour-agtig en. Man kommer bare hen til det samme sted, som jeg lige har været, er jeg rimelig sikker på. Men det ender da ikke på. Det kunne da være meget sjovt. Vi skal udforske det hele. Dermed også en parkourbane. Okay, bare lige for at se, om der ligger noget heroppe, så går vi lige hele vejen. Jeg tror dog ikke, jeg var hele vejen oppe sidste gang. Jo, der ligger noget her. Det gør der. Vent! What? Hvad skete der der? Så skal vi derop igen. Det der, når man lige falder igennem en sky, det er ikke så rart. Okay, der er nogen, der kravler derop. Er der noget heroppe, man skal finde? Hey, Kajsa! Har du fundet noget heroppe? Nej, det ser ikke sådan noget. Okay, her er der en parkour. Og jeg tror nogenlunde, jeg styr på det faktisk. Man skal bare hoppe rigtig længde der. Wait, hvad? Hvad? Havde vi ikke nok fart på, eller? Okay, hopse. Sådan der. Videre. Sådan. Og så hopse. Sådan der. Perfekt. Og whoopty, så klarede vi det. Og så flyver vi bare som en, det ved jeg ikke, indjørning eller sådan noget. Jeg ved det ikke helt. Hvor flyver vi hen nu? Flyver rundt her. Herop til. Ja, her har vi været før. Jamen, jeg tror ikke, der er så meget mere til den her verden. Så jeg tror, vi får at se, om vi ikke snart kan finde regnbuen igen, så vi kan få fuldendt vores flotte hest. Han er altså en køn dreng. Jeg savner ham så meget. Men jeg har bare ikke lyst til sådan... Når han ser sådan lidt semi ud med det gjerner på, så er det sådan... Ja. Det er ikke lige så sjovt at ride rundt på en hest, der ser sådan lidt... Ja ud. Og jeg ikke har haft råd til at købe noget nyt til ham. Hvilket er lidt trist. Men nu får vi det gratis, og det er lækkert. Vent, er det noget, man kan... Vent, hvad? Okay. Der er noget spændende her. Mika Stonegrounds dagbog, dag 1. Lige siden stormen har set billede af himmelriget i min drømme. Så jeg virkelig slået op i himlen, eller var det bare en luftspejling? Jeg gjorde ikke op, før jeg fundet ud af sandheden. Vi har læsset ballonen med ekstra forsyninger og nok brændstof til at flyve i en uge. En lang rejse betyder ikke noget for Pico, men han spiser kun insekter. Men jeg kommer til at savne mine milkshakes og hjemmebagt æbletærte. Man må ofre sig for videnskaben. Jeg gad vide, hvad onkel Nick ville sige, hvis han så mig nu. Jeg håber sandt, at han har det godt. Jeg har ikke hørt fra ham, siden han tog afsted til Dinodalen. Måske han nogensinde fandt det sted, han ledte efter. Og det er så dag 1. Jeg tror, det er sådan en historie, man kan komme og se hver dag. Så det kan være, at jeg kommer ind og kigger på det på et andet tidspunkt igen. Det kan være, der kommer mere til det. Jeg ved det ikke helt. Det er lidt spændende. Men tak fordi, at du vil vise os det her, Mika. Det lader altså til, at regnbuen har flyttet sig hen fra Epona, så lad os lige håbe, at regnbuen kommer tilbage et eller andet sted. Jeg har altså prøvet at tage traileren mange steder hen, men jeg har fundet regnbuen. Den er herhenne et sted ved Fear Groove. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde har været... Det er på vej hen til Fear Groove. Så der er en lille tur derhen, men det bør altså ikke være noget problem. Avs, det... Det tror jeg gjorde lidt ondt, det der. Bap, bap. Så den der. Nå, jeg har først set en streg, og tænkt, er det regnbuen? Men det, når man ser den lige præcis fra den vinkel, hvor man ikke kan se farverne, så er det bare sådan en streg. Åh, vi har allerede fundet skidt. Åh, møj. Sådan der. Lad os håbe, at vi kan få de sidste ting
til hesten. Jeg er ikke ligeglad med det andet, men jeg vil helst have dem, de ting til hesten. I hvert fald helst på video. Okay, vi fik 7. Det er nok til en hel gave. Så det er altså helt okay. Sådan der. Nej, vi var for langsomme. Oh, nej. Vi er altså ikke fantastiske til det her. Hvor står han henne? Han står vel inde i regnbuen? Hey, jeg kunne godt tænke mig at bytte til nogle gaver. Ja, Chuck. Vent, vi fik en gulerod. Okay. Vi fik hø. Hvad? Jeg troede kun, man fik gode ting. Vi har fået en gulerod og hø. Ikke det dårligt, men... Jo, det er lidt dårligt. det vil jeg gerne indrømme. Det er ikke så godt. Vi leder i noget mere skidt. Sådan. Nej! Hvorfor er vi så dårlige lige pludselig? Vi var så gode. Hvad sker der? Jeg tror, jeg tænker for meget over det. Der er noget mere møg herovre. Men jeg bliver lige pludselig desperat. Det er ved at blive lidt sent, og jeg ved ikke, hvor længe regnbuerne de bliver ved med at være her. For der står altså inde på deres side, at det kun var om... at det kun var i dagtimerne. Altså, klokken er ikke sådan vanvittigt mange. I hvert fald ikke i starstable-tid. Nu bliver det jo mørkt, og så giver det ikke så meget mening, at man ville kunne se en regnbue. Okay, vi er oppe på 8. Endelig! Men... Vi nåede at ramme den 11 gange. Fik vi 11? Nej, vi fik kun 10. Men så... Men... Vi fik 11, gjorde vi ikke? Nej, jeg tror ikke, vi fik 11, men vi nåede at trykke på den 11 gange, fordi at vi trykkede lidt hurtigt. Altså kun 6 steder mere, hvor vi kan finde skidt. Jeg har aldrig været her før, tror jeg. Jeg er allermaks sådan hurtigt løbet igennem det. Jeg har slet ikke bemærket det her sted. Kom nu, vi vil så gerne have det udstyr. Okay, vi fik 9. Det er mere end rigeligt. Ej, det er det ikke. Rigeligt det er 10. Så det er ikke mere end rigeligt. Vi skal have så meget som overhovedet muligt. Åh, det er så dejligt let at finde skidt her. Ved Valedalsø var det altså virkelig besværligt. Sådan virkelig, virkelig besværligt, synes jeg i hvert fald. Okay, man skal klikke et stykke tid før. Vi fik 10 stykker guld. Perfekt. Og hvor mange er der tilbage, vi kan finde? Det skulle gerne stå lige om lidt. 4 steder, okay. Og der ligger også noget skidt her. Men så tror jeg altså også, at vi gerne vil hen og sælge. Og se, om jeg får resten. Fordi det er lidt irriterende, at vi har sådan... 3... Okay, jeg lærte det. 3 transer. Jeg tror, jeg har fået sådan nogenlunde styr på det her. Igen, vi fik... Men sø. Der står bare sø sådan lige nu. Okay, vi har rigtig meget guld nu. Nu skal vi altså hen og sælge det. Vent. Det er jo Beduna, det her. Hej, Beduna. Hej, Beduna. Hun er simpelthen også på regnbuejagt. Sådan. Fantastisk. Lad os gå hen og se, om vi kan få vores regnbue-outfit. Der ligger også en klat lige derovre. Åh, det er lækkert. Den der søgeting går vist ikke lige... Vi fik en gulerod igen. Vi fik en redhjælp den her gang. Den har vi ikke fået. What? Den er pæn. Det er så ærgerligt, at den ikke har nogen stats. Vi skal finde et eller andet sted til alt det her. Nu er der lige pludselig temmelig rodet. Og så har vi fået en trøje også. Den har vi heller ikke fået endnu. Lad mig lige se den. Skal vi lige se rigtig pæn ud, fordi nu har vi også handskerne. Er det dem her? Handskerne, og så har vi hjelmen. Prøv at se, hvor lækre vi er. Jeg gad virkelig godt have sadlen. Vi fik sadlen! Hvor heldige er vi lige. Okay, så lad mig lige se. Nøj, vi er pæne. Nøj, vi smækker lækre. Nøj, hvor det er lækkert. Okay, kan vi få noget mere? Vi vil gerne have de der benvarmere. Vi har fået en mere af de der transer. Siger det overhovedet rigtigt? Hedder det en transe? Vi har fået et mere af underlaget. Ja. Nå, nu må vi hen og lede igen. Og så håber vi, at den der sø går væk. Fordi den er lidt underlig. Ej, hvor er vi bare smukke. Jeg synes, vi er så smukke. Okay, start. Nej, fordi vi trykkede... Vi fik 0 på grund af det der. Der er stable. Så du det der? Vi fik 0 på grund af en sø-knap, der ikke... skulle have været der. Jeg siger ikke, at jeg er sur. For jeg er ikke sur, jeg er bare sådan lige lidt skuffet. Jeg kunne lige så godt bare trykke start med at tænke, haha, hvad sker der morgen, hvis vi trykker sø? Det der sker, det er, at vi slet ikke får nogen chance for at samle noget guld op. Men i det mindste har vi ikke den der sø-knap midt i det hele. Vi har fundet en klat mere. Sådan. Hvor er vi gode.
Hvis vi får 10, så er vi råd til 2 gaver mere. Vi fik 10. Og nu står der søg igen, fordi vi... Ja, okay. Men hvordan... Var hun op på min... Nej, vent. Det er ikke min hest. Den ligner min hest. Nå, det er fordi, jeg har dingse med... Ej, hvor blev jeg forvirret. Fordi at Mini har tit den der sadel på. Og så tog hun den bare red på den. Og jeg blev bare mega forvirret. Undskyld, det var ikke engang min hest. Undskyld, jeg forstår heller ikke, hvis hun kunne gøre det. Guld godt, meget godt. Mig godt guld for, at du er god gave for. Sådan. Og vi får en gave. Og vi får gulerødder. Please, benpammer, please. Vi fik handsker. Jamen, det er ikke helt benvarmere, du. Det er det ikke helt. Yes. Vi fik 10 af dem. Og jeg har fundet alle. Og jeg kan finde mere, når han flytter sig hen til et nyt sted. Okay, så det må være cirka om et kvarter eller sådan noget. Men vi må da lige se. Please, jeg skal bare have de der benvarmere. Det er det helt, du her ønsker. Jeg kan ikke... Altså, okay, jeg kan ikke sige, at jeg ikke kan slutte videoen, før jeg får dem. Men jeg har ikke lyst til at slutte videoen, før jeg får benvarmere. Please. Nej. Jamen, vi ses næste gang, jeg finder regnbuen. Ej, prøv at se, hvor smukke vi er. Regnbuen har rykket sig, og jeg har fundet den. Eller det vil sige, jeg er logget ind. Og så kan jeg se den derfra. Jeg tror, den er henne ved Silverglade et sted. Så der skal vi da bare hen. Det er da lige, hvad vi skal. Kan vi bare løbe op her, eller hvad der er anderledes? Vi har fundet en klat. Sådan. What? Er der også sådan en... Er der også en sløjf, eller er den ikke fra det her? Nå, der er sikkert også en taske. Der er sikkert også sløjfer. Det har blevet en lang dag. Men det er så pænt. Jeg elsker det. Sådan. 10. 10 ud af 10. Sådan. Jackpot. Nej, vi fik kun 7. Det er stadig fint, men det er ikke helt 10. 5. Ej, nu må vi lige tage os sammen. Der står det ikke dårligt, men ved du hvad? Jeg synes, det er rigtig dårligt. Jamen, vi kan da godt begynde bare at tage nogle gaver nu. Og så lige se, om vi får det, vi godt kunne tænke os. Vi fik underlaget. Og sadlen en gang til. Sådan der. 10 igen. 10 mere. Kom så. Bah. Ej, det holdt vi ikke så længe. Det vil være synd at sige. Et sadelunderlag mere. En hjelm mere. Altså, jeg klager ikke mere. Ja, det kunne have været bedre. En gulerod. Hørte I det? En gulerod. Altså, det er meget effektivt at få gulerødder, fordi så sparer jeg lidt jobbikshillings på hø. Men... Det var også lidt fedt at få nogle gamasher. Og nogle af de der hårpønt. Ja, tjek. Giv mig en gave. Transen igen. Det er dem, jeg har fået flest af. Og så får man en gulerod. Ja, det kan jeg da godt se. En sædel mere. Jeg bliver altså snart lidt ked af det. En bluse mere. Transe mere. Det lyder mærkeligt at sige transe. Jeg tror bare, at sige hovedtøj fra nu af. Okay, folk blev ved med at sige, at regnbuen ikke er her. Men jeg har fundet regnbuen. Sig Veldelsø, så... Den er her stadig. Jeg var lige ved at gå offline, fordi folk blev ved med at sige, den er her altså ikke længere, men jeg har fundet den. Så jeg er glad. Ej, okay, vi fik godt 4. Vi skal ikke være så hurtige. Katrine, ikke så hurtigt. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sådan. Okay, godt. Så sådan skal vi bare lige blive ved. Og så kan det altså godt være, at vi kan få den i løbet af den her regnbue. Men det er ikke sikkert. Kom nu, lad os lige finde dem alle sammen sådan forholdsvis hurtigt. Vi kan godt, hvis vi vil. Jeg tror på os. Jeg hader at lede efter... skitter mig i Veldalsø, fordi der er altså rigtig mange sådan høje steder og sådan noget.
6, 7, 8, 9, 10, sådan. 8, 9, 10, sådan. Perfekt. Det her, det er jo det rene party. Så jeg løber sådan 5 skridt, så er der en klat mere. Jeg tror, jeg er på rette vej lige nu. Ej, okay. Ja, yes, 4 stykker guld. Jeg skal aldrig sige for meget. Det er hver gang, at jeg siger for meget, så finder jeg ikke noget guld. 8, 9, 10. Det er nærmest lettere, når den er mindre, fordi jeg overvurderer den, når den er sådan rigtig høj. Tror lige, det var min hest. Det var det ikke. For Dingse, han står også lige her. Okay, vi har faktisk rimelig mange lige nu. Ja, vi har sådan næsten 50, og der er en klat mere her. Det kunne ikke være meget bedre. Perfekt. Jeg ved ikke lige, hvor den sidste er. Det kan være, vi møder den på vejen, men jeg vil gerne skynde mig ind og få solgt dem, så jeg er sikker på, at jeg når det, inden han flytter sig. Vi har fået... Vent. Nu er han væk. Er han allerede væk? Nej, vel. Nej. Vi har fundet regnbuen. Og jeg tror, jeg tjekkede her en milliard gange. Men jeg tror, den lige er spawnet ind, og den er herinde ved godset. Silverglade gods, og så dernede ved... Jeg ved ikke, hvad det hedder. De glemte marker eller sådan noget. Og den her gang tænker jeg bare, at vi starter med at sælge det hele. Så vi ikke risikerer ikke at få solgt det, når vi så har brugt en masse tid på at finde det. Okay, kan vi det her? Kan vi det her? Kom så. Kom så. Svøm! Svøm! Sådan! Sådan, mini, jeg er stolt af dig. Du er en god svømmer, og vi nåede ikke at drukne, inden vi nåede over. En transe mere. Jamen altså, jeg vil nærmest hellere at have gulerod og hø. Hø kan man sælge i det mindste. Bortset fra, det vil jeg aldrig gøre, men det sparer mig nogle penge. Et æble. Ej, den var ny. Det er ikke det, vi mangler. Sean, please. Et æble. Hvad er der med dig og frugter lige nu, Sean? Kan du ikke forstå, at jeg rigtig godt kunne tænke mig de der gemascher? Gemascherne! Prøv at se, hvor fin vi er! Ej, hvor lækkert! Hvor er vi lækre! Smækka, mækka, mækka lækre! Lad os da lige se. Jeg ved ikke, hvad der mere er. Jeg har set folk med tasker og halepynt. Er det også en ting? Vi har lige fået 2 sadler. En transe. Hvorfor vil han så gerne give os den? Sko! Dem har vi ikke fået endnu. Lækkert. Og hvad var det? Vi fik tasken! Vi fik tasken! Wow! Og vi fik sko. Dem skal vi lige prøve. De er bare sorte, er de ikke? Jeg kan ikke rigtig se det. De er simpelthen bare sorte. Ja, dem er der ikke så meget over. Der kan jeg bedre lide min egen dog. Lad os lige se, hvor meget mere vi kan nå at få. Og så skal vi altså kigge på det endelige look bagefter. Og vi får en transe mere. What a surprise. What a surprise. Og en trøje mere. Ja, fint. En transe mere. Hvad var det for en lyd? Noget hø. Mere hø. Jamen, der kan vi jo bare se. Jeg har aldrig haft så meget hø. Aldrig haft så meget mad til mine dyr. Det er alligevel noget af det dyre at købe for Jovik Shillings. Så det er ikke fordi, jeg klager. Det skal I ikke tro. Overhovedet. Jeg er faktisk meget beæret. Og vi fik en taske mere. Nå ja, men lige pludselig kan vi da godt finde ud af at få de der tasker, men det kunne vi da ikke før. Men hovedtøj, det får vi meget af. Jeg har fundet en lort mere. Jeg tror, I bliver lidt irriteret over mig i løbet af den her episode, fordi... Ja, der er nok nogen, der vil mene, det ikke er lort. Jeg fandt altså ikke den sidste bunke, men jeg besluttede, at det egentlig nok var helt okay. Det er det mængden af transer, vi har fundet. Det er det mængden af sadler og underlag og så taske. Men jeg kan godt se, transer kan de rigtig godt lide at kunne give ud af en eller anden grund. Med hensyn til tøj, det har jeg ikke lige fået sat på plads endnu. Men vi har de her støvler, og så har vi et helt sæt... vi har ikke bukser, men jeg er ikke sikker på, om man kan få bukser. Jeg har i hvert fald ikke fået nogen. Og så har vi 6 af dem her. Det var sådan, hvad vi fik, og så fik vi noget med. Men altså, det var alligevel fedt. Jeg har masser af tid til at finde resten,